Danmark er i de seneste år blevet stadig mere lukket i forhold til at hjælpe mennesker i nød. I min verden er det ellers ret klart. Man flygter ikke for sjov. Vi skal ikke være et land, hvor mennesker, der søger tilflugt i en kirke, bliver brutalt hivet ud af politiet. Vi skal ikke være et land, hvor folk de forspilder deres liv i et asylcenter, uden at kunne være del af noget som helst fællesskab. Vi skal være et land, som tager vare på folk, der flygter. Vi skal være et land, der lever op til retten til asyl og FN's konventioner. Vi skal igen have udsyn, humanisme og hjerterum tilbage i den danske asylpolitik. Der skal tages et alvorligt opgør med det menneskesyn, der præger regeringens asylpolitik og udlændingepolitik. Det slagsmål er jeg villig til at tage.